3, 2, 1. Jeg har nu sovet ikke så lidt. Men her de senere år, der har jeg holdt lidt igen, for jeg synes ikke, at jeg var god nok til det. Mm-hmm. Men det har jeg fået nu af, jeg kan lige så godt synes, jeg har taget. Det giver nogle succesoplevelser, helt klart. Sådan en identitetsfølelse, at det her, det kan jeg rent faktisk godt. Korttidsudkommelsen er ikke altid så god, men de kan rent faktisk lære teksterne uden af. Der er et eller andet magisk ved musikken, der gør, at det sætter bare fast, og man bliver godt humør af det. Så livskvaliteten, den får lige et ordentligt boost her også. Jeg kan godt lide at synge med. Har du altid sunget? Ikke andet end vi i skole og sådan ellers, ja. Når vi har været til et eller andet. Hvordan er det at være med her i sangkoret? Det kan jeg da godt lide. Hvad er det, du godt kan lide? Fællesskab og humør. De ved jo ikke, men det er også en form for rehabilitering over det her. Der er rigtig mange med demensdiagnose, at de er på forskellige stadier også, at vi blander det lidt. Lidt børnesange. Vi har dem fra 734, den kommer jeg simpelthen ikke udenom. Og så tager vi også de nye popnumre med ind i det, som de kan lære. Og de er blevet specielt glade for det der Sanne Salomonsen hjælpnummer. Det går sådan lige ind i hjertet på dem, så...